qual, però... No, Hanjuns. Jeg går lige en tur. Ja. Du glemte nogle af dine ting! Har du glemt noget? Her. Hvem din hjelm? Og her, her noget mad. Du tror. Jeg skal lige snippe noget. Jeg skal vi ud af mine. Nu har jeg minet 128 diamanter og 2 stykker cobblestone. Så skal jeg bare tilbage. Men kan vide, hvad han laver. Hvad er der sket med dig? Ikke noget. Kan du kende noget medicin til mig? Jo. Hej. Min bror han har fået sort og lilla prikker. Prøv at klikke på knappen, så får du noget medicin på det. Tak. Her er jeg kommet med medicin til dig. Tak. Kommer du ikke til dig på? Hvad laver du?